sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg en unboxing på programmet, og det er en unboxing på mit nye kamera. Det er et, jeg har været ude at købe i dag, og jeg vil lige filme unboxingen i dag, fordi så kan jeg nemlig sidde og lege lidt med indstillingerne i aften. Og sådan lige prøve at lære det lidt at kende, og så kan jeg nemlig filme med det i morgen, de videoer. Der skal ligges op resten af min. Men det er i hvert fald det her Sony Cybershot DST HX90V, som er her. Og jeg har lige taget en kniv med her, så jeg lige kan rydde forseglingen. Det har været skidesvært at få fat i, og det var faktisk meningen, at jeg ville have købt et andet et først. Men det var så åbenbart kommet på restsalg inde på Powers hjemmeside, så det var ikke et, de havde mere. Det var fuldstændig udsolgt. Og det her, det kunne jeg kun få i Aalborg, eller altså i Elgiganten i Aalborg, eller i Elgiganten i Gentofte. Der var ikke talt mange steder, der havde det her. Så det har været lidt af en tur at få nyt kamera. Det kommer jo i sådan en æske selvfølgelig, og der er en masse manualer med af alle mulige forskellige slags, så dem ligger jeg lige til side, dem kan jeg kigge på lidt senere, men så kan vi lige hive op her, og så ligger tingene hernede. Der er selvfølgelig en rem, som jeg også har på mit nuværende kamera, og det er rigtig godt at have. Jeg holder altid mit kamera inde i den der rem, for jeg ikke er sikker på, at jeg taber den. Så er der en, en oplader. Og nå, det er sådan en oplader, jeg har i forvejen jo. Så der er klodsen her. Og så er der her til, at den går ind i stikkontakten, og så er der den, jeg lige havde fat i her, som så er den, der går ind i kameraet. Så det er jo meget fedt. Det er i hvert fald en oplader. Og så ligger der et batteri herinde, et Sony-batteri. Jeg skal lige finde ud af at se, om jeg kan bruge mit gamle batteri måske. Det ville jo være fedt, hvis jeg havde et ekstra. Men i hvert fald til det spændende. Kæresten kommer lige herover. Så er det sådan et her kamera. Som sagt er det et Sony Cyber kamera fra Cyber-serien. Og så er det modellen, hvad sagde jeg? DSCHX90V. Og det er virkelig, virkelig lækkert. Jeg har set så mange reviews på den. Jeg tror lige, jeg putter den her snor ind i. Så at jeg måske ikke taber det. Jeg skal lige mærke. Ja, det er præcis den samme snor. Den her, den er bare så brugt nu, så det er helt mærkeligt at få en ny. Men i hvert fald ser det sådan her ud foran, sådan her ud bagved. Og der er her, så er der til, at man kan, nu kan jeg ikke se igennem, fordi at det er jo slukket selvfølgelig, det skulle da derfor ikke se noget. Men der er i hvert fald sådan en, hvor man kan flippe den op, så hvis man har briller, så er det en meget god idé at bruge sådan en der, sagde ham i de reviews, jeg så. Og den flipper man ved en her, hvor der står Finder. Og så trykker man bare ned. Det havde den anden ikke. Så det er meget fedt. Så er der her til, der er den her til blitzen. Og så kommer blitzen op. Så det er sådan ret smart. Den anden, der sidder blitzen bare sådan ude. Jeg synes, det er ret fedt, at den sådan kan klikkes op. Så kan man tænde det her. Nu er der jo selvfølgelig ikke noget batteri i. Det kunne være, at jeg lige skulle putte det i. Så,
så bliver den også zoomet ud, linsen, og så kan man lave fokus her ude. Sådan. Kører ind og ud her. Og det er også der, den zoomer ind. Men hvad er det her så? Og det er også til zoom. Ja, jeg skal jo lige finde ud af det her. Men i hvert fald, så er der håb. Nu skulle jeg ikke slukke det, hvis jeg skulle vise det. Her, ude af den der side, var der den til Finder. Og så kan man kigge ind igennem der. Det kan jeg så ikke. Og så skifter den der til op der. Så skifter den, så man kan se heroppe i linsen. Og når man så går tilbage, eller lukker det. Nå, så slukker kameraet, når man lukker det. Men i hvert fald, hvis man går til væk fra det, så sådan, tager kameraet længere væk, så kommer det ned på skærmen igen. Nå, vi tænder lige igen. Så var der her til blitz. Og så var der her til zoom. Og noget fokus, tror jeg det var herude, hvor man sådan kan dreje frem og tilbage for at fokusere. Men den er sat på autofokus. Så er der selvfølgelig en masse indstillinger herop, som er... Jeg synes, det er meget rart, at jeg har fået Sony-kamera igen, fordi det andet var et andet mærke. Fordi jeg kender Sony. Selvfølgelig er der noget nyt ved det med ved de gamle. Altså, fordi jeg har et gammelt lidt. Men det er stadig sådan nogenlunde de samme ting, kan jeg jo se her i alle indstillingerne. Eller alle de her knapper, der er her om bagved, som jeg ikke lige ved, hvad man skal... Som jeg lige skal sidde og rode lidt ved, om der er nogle anderledes ting, eller hvad der sker. Og også heroppe. Men det gode ved det her kamera er, at det er med flipskærm. Så se her. Skal vi lige tænde det? Så kan I lige se kameraet. Det er jo helt vildt fedt, fordi jeg vil jo gerne begynde at vlogge meget mere, end jeg gør i forvejen. Jeg synes, det er så hyggeligt og så fedt at vlogge. Og så også fordi, at så kan jeg begynde at filme andre steder end det her opsæt. Jeg kan filme ind i stuen, hvis jeg har brug for det, hvis min kæreste ligger og sover, eller hvad hedder det nu, andre steder. Det er meget rart at have sådan en, også hvis man skal tage billeder ned i en vinkel. Nu er det min kæreste, der tager alle billederne af mig, når det er outfits og sådan noget. Så det er meget rart, at man kan flippe den op og sådan vinkle det og sådan noget. Men i hvert fald var det en unboxing, et lille mini-review. Jeg har jo ikke, som sagt, lige fået leget så meget med det. Så jeg skal lige lidt mere ind i det og se, om der er nogle andre ting her. Fordi der er jo selvfølgelig nogle nyere, hvad kan man sige, er det opdateringer? Eller, altså, der er nogle nye ting ved det, ellers er der jo ikke nogen grund til at lave den lidt kamera. Men det er også lidt tungere, synes jeg, lidt større. Og så har det 30... Optical zoom. Og står der nogle steder for mange. Altså det kan også optage, det står her om, der er rigtig, rigtig mange ting, det kan optage i HD. Og det kunne mit andet ikke. Jeg skulle lige se, står der noget om, hvor mange. Ja, 18,2 megapixel, 30 gange optimal zoom, op til 60 clear image zoom. Jeg ved ikke, hvad alt det her det betyder. Så meget er jeg overhovedet ikke inde i det her. High quality, 180 tablet, LCD, jeg tror det er skærmen. Og så control ring, det ved jeg ikke lige hvad jeg er. Altså, det kamera, jeg har nu, kan slet ikke så meget. Det var sådan det, jeg købte for at starte, for ligesom at se, om YouTube var noget for mig. Fordi jeg synes ikke, det var så fedt at bruge mit webcam. Det var overhovedet ikke god nok kvalitet. Så denne gang er jeg gået lidt mere ind i det, og jeg fandt det faktisk inde hos Fotocare også. Og der har de nemlig en sektion, der hedder velegnet til YouTube. Og derfor synes jeg, at det var ret fedt, det der kamera. Så fandt jeg det inde i Elgiganten, fordi ellers så skulle jeg vente på, at de leverer det. I Elgiganten kunne jeg gå direkte ind og hente det. Så det var i hvert fald alt, jeg havde for den her video. Jeg håber, I kunne lide at se lige det, jeg har købt. Og det bliver den sidste video med det her kamera. Og så hopper vi videre til det her.
Og det vil jeg så lige få siddet og kigget lidt på i dag, og så vil jeg filme i morgen de videoer, jeg havde planlagt, der skulle op onsdag, fredag, søndag og mandag tager vi også. Og hvis I kunne lide den her video, så må I huske meget gerne at give den like og skrive en kommentar ned i kommentarfeltet. Og subscribe til kanalen, så får I en notifikation om, hvornår jeg lægger nye videoer op. Og hvis I vil følge med i livet bag kameraet, så er mine sociale medier, som altid er skrevet i beskrivelsesboksen. Og ellers så må I have det dejligt. Til det igen. Hej.